Kære jer, kære dans. Jeg vil gerne starte med at sige stort tillykke med jeres 75 års jubilæum. Tænk engang, at der er blevet teater i det her land i 75 år. Amatørteater. Amatør, som jeg selv er, og som jeg selv startede med, og som jeg altid vil være i mit hjerte. Fordi amatør jo betyder kærlighed til det, man gør. Min egen karriere som amatørskuespiller startede på Lusbecco i Roskilde. Jeg spillede med i 80'erne i Ronja Røverdatter. Jeg var Grotværg. Jeg havde en replik, som var skrub af, og den sagde jeg højt og tydeligt. Og senere spillede jeg med i alle mulige ting. Frøken i Tusch, Adelaides bryllup, Svend Knud og Valdemar osv. Og jeg elskede hvert øjeblik af det. Jeg var også med på DATS stævner og holdt meget af det. For mig er amatørteater essentielt. Og kunne jeg bestemme, og det er måske godt, jeg ikke gør det, men kunne jeg, så vil jeg sige, at alle i det her land, alle børn, skulle gå til amatørteater på lige fod med gymnastik og musik, fodbold osv. Fordi det er så vigtigt, at vi lærer at indgå i det fællesskab. At vi lærer at klæde os ud, at spille roller og samtidig finde ud af, at vi alle sammen indeholder fuldstændig det samme. Ønsket om kærlighed, fællesskab, skabe en forståelse og skabe fred i den her verden. Og det er vi faktisk med til som skuespillere. Så tak for det. Jeg ønsker jer et brag af en jubilæum, og jeg glæder mig til at følge jer forhåbentlig de næste 75 år. Vi ses derude.